I think this is gonna be good. Hej alle sammen. I dag vil jeg gerne lave en video sammen med min veninde Emma. Mig og Emma, vi havde været... Nej, du skal lige sige hej. Hej. Mig og Emma, vi har været veninder, ligesom vi gik i 0. klasse. Og vi går i 10. og gymnasium nu. Så ja, vi har kendt hinanden i ret lang tid. Og i dag skal vi lave en sådan lidt... For godt vi kender hinanden, kan man sige. Vi har selv skrevet nogle spørgsmål om os selv, som hinanden så skal svare på. Og hvis man svarer forkert, så får man dressing i hovedet. Så ja, vi har været skrevet nogle spørgsmål, så lad os bare komme i gang. Okay. Maria, hvad er min hadet sodavand? Du skal sige det. Du får et gæt, hvis du skal sige det. Jeg synes, jeg på et tidspunkt hørte, du sagde, at det var cola. Men det bliver jo også som om, at det er sådan alt lidt cola. Men jeg finder bare, at du lige præcis ikke kunne lide cola. Okay, jeg gætter på cola. Er det forkert? Det er min yndlingssodavand! Hvem er det så, der ikke kan lide cola? Det ved jeg ikke. Okay, min hadet sodavand, det er Cola Light, fordi det er en åndelig. Nej, det var det, det var det, jeg mente. Men det var Okay, så får jeg en lille smule. Ja. Du sagde cola, men det er bare fordi Cola og Cola Light, det ej. Kun en lille smule. Er det mig, der skal putte det i? Ja. Hvad? Skal jeg så røre det? Ja. Nej. Så du tager det her ud. Okay. Husk kun en lille. Jeg vil lige have det lugter til det først. Ej, hvor er det klart. Nej. Nej. Oh, please, Lord, have mercy on my soul. Mit første spørgsmål er, hvem var min første største crush? Det kan også være kendt. Okay. Det er Nikolaj fra MGP. Nikolaj fra MGP, oh my god, du elskede ham. Ja, men jeg var større, mere med Zac Efron. Men du havde da også mega crush på ham. Ja, men ikke så stor som Zac Efron. Jeg kan nævne alle dem, Maria har haft det crush på, okay? Kan du? Ja, Det tror jeg. Well, that's for another video. I hate my freaking life. Oh my god, it's burning! It's starting to burn! Jeg ved ikke, jeg kan trække vejret med munden. Skal man bare smage det? Hvilken radiokanal lytter jeg stort set altid til? Den The Voice, eller så tænker jeg sådan... Jeg ved, Ramasjak-kanalen på. Jeg tror ikke, de har mere. Det kunne jeg også godt finde på. Eller, har de en ultra-kanal? I feel the burning. I feel the Can burning. you feel it? I feel it. Jeg tror, jeg siger... Hvad er der i? Jeg tror, jeg siger The Voice. The Voice? Are you fucking kidding me? Det er My Rock. My Rock? Ja. Jeg tror, jeg kan komme 90 My Rock. Jeg tror, det er noget, der hedder Rock. Hey mother rocking god jul. Oh my god. Det er bare skønt at få det over at stå. Okay. Hvilken side er det? Det er sådan lidt vigtigt, vi ved hvilken... Jeg tror, det er den her side. Og hvor vores ansigter kommer til at lugte det her i dag. Vi skal begge to på arbejde i morgen. Okay. Nej, ikke panden. I'm totally gonna get back at you. Hvordan foretrækker jeg min mælk? Skummet, mini, let og så videre. Hvilken mælk kan jeg bedst lide? Du er sikkert sådan en Sødmælk. Well, thanks. 6.5 hours later. Så jeg kan se, kender vi hinanden rigtig godt. Jeg kunne så gå med. Ikke skummet. Ja. Og det er rigtigt. Fuck me. Du har da bare tændt lidt op. Den her, det burde du vide. Okay. Hvilken dessert kan jeg altid spise? Kage.
Så skal det være specifikt. Mere specifikt. Ej, skal det sådan med hvilken slags kage? Ja. Ej, det er ikke fair. Jo, prøv at høre. Jeg snakker, da vi gik i 9. klasse, så snakkede jeg stort set ikke om andet. Jeg kan give bogstav. Okay. Se. Se. Det er ikke noget, der hedder lidt med cake til at starte med, vel? Nej, det kan man jo ikke. Så jeg cake var. Det er cake. Cheesecake! Ja. Ja! Okay, udover Tyskland, så har jeg været i 3 lande i hele mit liv. Hvilke lande er det? Jeg har altid været på det der Indeleo. Hvor ligger det? Jeg vil gerne hjælpe dig, det ligger i Danmark. Men jeg kan huske, at I alle sammen troede. Jeg viste det i 5. klasse, viste jeg det på Danmarkskortet, og så var vi sådan lidt, ligger det i Danmark? Okay, du har i hvert fald været i USA. Ja. Mere specifikt New York. Men, og så har du... Ej, jeg er altså ikke sikker på, om du har været i Norge. Ej, jeg har aldrig ikke det. Skriv det i kommentarerne, om jeg har været i Norge. It's burning! I know, that's why I'm doing it. Min også, du har været i... Nej. Jeg ved også, om det er Italien eller i Spanien. Hvor nu I altid... Der er også et andet, I altid tager hen. Mallorca eller sådan noget. Mallorca, ligger det ikke i Spanien? Eller Here comes the geography. Oh my goodness, jeg skal listen and school. Nej, det ligger i Spanien. Det gør det altså, fordi det ligger tæt på det Malta, tror jeg. Okay, så du siger... Hvad siger du så? Ja. Okay. Så USA i Spanien. Og i Norge. Oh my god, det var det helt rigtigt. Seriøst? Ja, jeg har lige været i Norge, så var min klasse. Nå ja, det var der, jeg huskede det. Ja. Og i Spanien, det har jeg været en gang. Det var min første udlandsrejse, og USA var sammen med dig og resten af klassen. Oh my god, it was so good! Hvilken slags fotograf vil jeg gerne være? Oh my god, det er fucking fedt! Der er 2 muligheder. Der er 2 Ja. ting, så du Ja. kan vælge 2 af dem. Jeg ved ikke, hvad de hedder, hvad det sådan udtrykket er. Må jeg godt forklare, hvad det er? Jo. Vil du ikke være sådan en, som tager... Du vil ikke være modfotograf. Vil du ikke være sådan en, der sådan for eksempel tager billeder til events og sådan noget, som prøver og sådan noget. Og så vil du også gerne være sådan en, du ved, der tager sådan lidt på gaden og sådan. Jo, det vil jeg gerne gøre. Det er rigtigt. Hvad hedder det? Det er sådan egentlig ikke så meget det der med events. Altså jo, det vil jeg da også gerne. Men det er, jeg vil gerne være street photographer. Ja, det er det. Og jeg vil gerne være fine art photographer. Hvad er det? Det er sådan en, du ved, sådan nogle lidt odd, mærkelige ting. Nå. Sådan noget. Det fjerde spørgsmål er, hvor gammel var jeg, da jeg fik briller? Det er så rødt. Hvor gammel var du? Ja. Så må du have været. Ej, det er meget rødt. Ja, jeg mener det seriøst. Og mig. Ej. De der er ikke så rødt som mit. Men det er også bare fordi... Ej, oh my god, men jeg tror, vi har fundet en allergisk reaktion. Okay, du må have været, jeg siger 5-6 år. 5-6 år? Ja. Jeg var 3. Jeg var rigtig lille. Hvad? Okay. Her kommer dig. Ja. Nå, jeg skal først det der. Nej! Jeg skulle ikke have så givet den så. Du havde glemt det. Nej. Okay. Hvis jeg kunne tage til den koncert, til lige den koncert, jeg ville i hele verden, hvilken eneste ville det så være? Er det Hillsong? Nej. Jeg havde skrevet 3 svarmuligheder. Det var Vampire Weekend, Pink Floyd eller The Solars. Okay, det er aldrig gættet. Hvilken farve var mine første briller? Var de lilla, var de blå, eller var de røde? Det var lilla. Lilla? Ja, jeg vidste det. Jeg synes, jeg har set det på den. Det er sådan nogle søde Peter Plys lilla briller. Peter Plys? Mm. Swag. Eller... Is we done yet? Jeg får mit død, jeg kan det her væk. Okay, wow. Okay, vi er ude og have vasket vores ansigter lige nu, så vi vil afslutte den her video nu, og vi håber, at I ned og se vores elendighed. Så like videoen, og hvis jeg godt synes, at det var hyggeligt at ende med. Så ja, tak fordi at I ser med, og vi ses i min næste video. Hej! Hvilken man? Tak til begge. Swag. Okay.